Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Hej, og velkommen til Farum Park. Mit navn er Brisse, og jeg står endnu en gang sammen med min kollega fra fodboldtrik.dk, Lasse. Vi skal endnu en gang lave dagens trick, men da vejret i dag er lidt lort, så er vi trukket ned i spillertunnelen. Og i den forbindelse der har vi fået besøg af Gudmund Durt. Tror der er et indsag. Men vi kalder ham bare for Gudi. Kom ind, Gudi. Hvad så, Gudi? Hyggeligt. Gudi? No, I say hyggeligt. When I meet someone, hyggeligt. Okay. And what does it mean in Norway? Like, nice to meet you. Hyggeligt. Hyggeligt at se dig. Hyggeligt at se dig. Det siger man også på dansk. Jamen, det er da noget helt andet. Hyggeligt. Det er sådan, man har det. Forstår du ikke noget sprog, eller hvad? Det er sådan, man har det sjovt. Det har det sjovt, det er ikke... Godt at hyggeligt, møde dig. Det har du hørt før. Hyggeligt at møde dig. Ja, det er rigtigt. Det er mig, der sejler. Og lad os, nu skal vi have gang i dagens trick. Kan du ikke lige fortælle, hvad tricket hedder? Jo, men tricket i dag, vi skal lave, det hedder heel spin. Og grunden til, at det hedder heel spin, det er fordi, at man rammer bolden med hælen. Samtidig med, at man skal snurre hele vejen rundt om sig selv. Det lyder godt nok svært. tror du Gudi, han kan lave det? Ja, efter et par forsøg, tror jeg godt, det kan lykkes. Det er et svært trick, men det skal nok kunne klares. Okay, det bliver spændende at se. Skal vi ikke lige lade Lasse vise, hvordan det ser ud? Absolut. Absolut. Der var den. Der var den. Jamen, det så meget godt ud, Lasse. Skal vi lige se den igen? Gud, ikke bare kom herover. Nå, det var den. Det må være nok. Nu har du luret tricket. Kan du se, hvordan man gør? Ja, yeah, I can see it. I hope it will work, but... Okay, ellers skal vi have Lasse til at forklare lidt. Ja, yeah, maybe a little bit, because it looks quite difficult. But it looks easy when he does it, but you know, you have to spin the whole way around, and... Okay, det ser ikke ud som om man er helt styr på tricket. Kan du forklare, hvordan man skal gøre det? Er det noget, man skal være opmærksom på? Jamen altså, det man starter med at gøre, hvis jeg må låne bolden, det er jo, at man laver den første del af tricket, det ser sådan her ud. Ja. Hvor man står fast på sit, det vil så være mit venstre ben, fordi jeg er højre benet. Hvor man står på det, kører bolden ned på, og lader den ramme, og kører over med det andet ben. Okay. Det er første del. Så når man er ramt her. Ja. Så kommer bolden cirka herop. Så gælder det som om at ramme den med sin hæl eller med sit baglæg, hvor man skyder den op, og hvor efter man så skal dreje rundt om sig selv og gribe bolden igen, og så jonglere videre. Okay. Og er der forskel på, om man rammer den med baglægen eller med hælen? Det kan være en fordel, fordi man har lidt mere kontrol at ramme med baglægen frem for hælen. Men det er lidt af, hvor bolden den ligger hen. Okay, så det er sådan set lige meget, man rammer med hælen eller med lægen? Bare man rammer den. Okay, men skal vi ikke se, om Gudi han kan lidt med en bold? Vil du prøve, Gudi? Prøv, Gudi. Og flytter vi os. Og grunden til, at vi flytter os, det er fordi det er et trick, der ligesom kræver meget plads. Ej! Velkommen til U14. Du bliver bare ved, du på dit blive. Tror du, han kommer til at lave den? Det tror jeg godt. Man kan sige, at det svære ved det er den part, hvor man skal dreje rundt om sig selv. Det er der, hvor udfordringerne de godt kan komme. Han ser lidt træt ud, han, ikke? Nøj! Han prøver igen. Altså, en ting vi har fundet ud af her i Nordsjælland, de er faktisk rimelig gode til at jonglere. Ja, der er blevet lavet rigtig mange jongleringer i hvert fald. Det må man sige. You got what? You got one more try. You have to do it now. Come on.
det var i orden. Det var uden tvivl. Det her var måske det sværeste trick, vi har kørt af dagens trick. Så stor cadeau til dig. Lidt ærgerligt, at du ikke er dansk, så vi... Så det ikke er dansk talent, vi har med at gøre, men stor respekt.